Hej til alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video her på min stream. Noget der allerede er gøjt. Hvem er du der? Enig. Jeg husker. Hvis du skal være med, så skal du gå ind og sub på min kanal, og så kan du ikke være med. YouTube, eller hvad? Ja, YouTube. Emil Ries. Og jeg er live lige nu. Er der nogen inde? Er du ja? Nej, det er faktisk ikke. Det er mig selv. Yes. Protein Pro. Protein Pro. Hvad så tør I at spille? I wanna do this. I know I can do this. I tell you. Det er gun, gun. Hvad er det for nogle guns? I want to kill you. Hører du Emil Ries? Ja. Click like. Hvor mange abonnenter har du? Ja, ikke så mange. Det er derfor, jeg gerne vil have, at I skal stoppe. Jamen fire. Har du fire, eller hvad? Ja. Hvor er det? Click like. Du skal også stoppe. Du skal stoppe. Jeg har stoppet. Du tjekker lige. Det har jeg sgu da. Ikke min. Åh, der. Jeg fik et sub. Et sub. Det var mig. Hallo? We can play more. Hvad er der noget? Nej, lad os spille det der one shot. Åh, er det dus? Ja, ja. Kan du huske mig? Jo. Vi bygger det der Hotel Fortnite sammen med dine venner, Carl Q Gamer og sådan noget. Nå ja, der. Nå. Ja, vi gør en stream. Vi gør en stream for lang tid siden, ja. Er du ikke på stream lige nu? Du streamer ikke, der står ikke på streamer. Jo, jeg gør det. Prøv lige at gå derind igen, så. Jeg er live. Nej, jeg har altså kun 5 abonnenter. Nej, 4 hedder det. Jeg har sådan set subscriber. Ej, men det kan jeg ikke se. Nå, lige meget, det er fint. Bare, nu er du live. Kan du godt sige til dine venner, at de skal gå ind og shoppe til min kanal, så så får du mod til min kanal. Ja, så får du mod. Jeg har ikke nogen venner næsten. Alligevel, når du spiller med dem, så får du mod. Ja. Så skal du også bare styre på chatten. Men det kommer, hvis jeg kommer op på du har over 50 venner, eller hvad? Så cirka. Nok. Ja, okay, hvis du kan skaffe mig. Men altså, jeg kan ikke skaffe dig 50 venner. Der er sikkert ikke engang, jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til. Jamen, det er ikke venner. Jeg har selv kun sådan 10 sådan noget, 14 sådan. Vi har været inde at se min kanal, der havde måske 100. Nej, jeg har ikke, jeg har 14.
Jeg når ikke så... Hold et sniper lige fik der. Jeg er på vej. Hold, to du. Haha, easy. GG. Ej, det er faktisk mit loot, jeg vil faktisk godt lige have det der loot. Der er også easy snipe. Jeg lavede bare sådan to easy snipe. Det er bare den første til det der lol snipe. Jeg bliver flippet, Dan er på flipper. Kom on. Ja. Har du fikset den? Ah, der er nogen oven på den her port og fort med fucking super... Oh my god. Det er sandt. Sorry. Tag lige lidt af lunget her. Ja. Lol, nej. Nej, jeg har ikke fået mig med. Nå, lad os gå nu med det der, så har jeg ikke med. Jeg laver lige min settings. Sådan. Bare rolig, jeg skal nok prøve at vinde den her for dig. Det er fint nok. Okay. Hvis du ser dem, så sig lige til, så prøver jeg at snakke dem. Ja. Hvis du ser dem, så sig lige. Men skru lige ned for chatten. Sup til Candy Sedat. Hey, What? Så du det der? Han nåede at skyde mig. Fucking ja, hacker, det, lille bøsse. Det er træls. Kom, vi tager en til, det er nu. Ja, vi tager en til. Lol. Det var der skrev, at giver du mod. Okay, hej. Okay. Tak, det der går. Ja, jeg giver mod, jeg giver mod. Nej, jeg venter, fordi... Du skal først lige... Når jeg får nogle samtaler, det lover jeg. De skal se, at jeg siger tre på dig, der okay. Nu flækker vi lige lort op. Nej, vi flækker lige lort op, okay? Vi skal have et win. Ja, det bliver her. Der har jeg fået 7 wins. Da jeg havde min PlayStation. Jeg fik 7 wins i det her sniper shootout. Det var fucking easy. Eller one shot, hvis du hedder. 7 kills? 7 wins. Nå, jeg har fået sådan cirka 21 eller sådan noget. Jeg har startet 100 wins. 100 wins? Nice. Ja.
weird flex, but okay. Jeg har haft min computer 2 uger, prøv at gætte, hvor mange wins jeg har. 200 eller noget. Jeg har haft min computer i 2 uger. Så har du sådan cirka 14 wins. Nej. Jeg har 37 wins. Dang, på 2 uger? Ja, 2 uger. 37 wins. Hvor mange wins har du cirka fået den her uge? 12, tror jeg. Jo, er det ikke 12? Oh. Dang. Jo, 12. Det er 12. I season 7, der har jeg fået... Ja, 2 tokens. Jeg har en lock. Hey bro, du skal ikke loot mit hus, man. Så får jeg jo ikke engang noget loot. Jeg har ikke nogen gun endnu. Hvorfor lukker du så mit hus? Bro, hvorfor er du lukket mit hus? Jeg mener det. Deler du din account med nogen? Der er nogen, der spiller på din account nogle gange. Hva? Hvad mener du? Deler min account? Er der nogen, der sådan, spiller på din account en gang imellem? Jo, spiller på min account. Har du ham der? Vi kom her. Hvor mange er der? Ikke flere. Oh, lad mig loot. Åh, oh, men sygt, hvorfor? Jeg har lige dropt en gang til dig. Jeg har brug for skud. Værsgo. Ja, jeg har også 0 skud. Det er lidt af mine. You mad, bro? Gå ind og dræbe folk og få loot. Så meget faktisk skal vi heller ikke, eller skal vi? Du skal fight. Altså, du skal fight så lidt som muligt. Men altså du hvis du er sikker på sådan 90% sikker på at du har personen, så må du gerne angribe. Oh lol. Jeg fandt mange sniper skud der. Lol, hvem kastede for dig for? Hvem kastede for dig for? Mig. Det var mig. Hvad laver du? Looter den fire chest herovre. Jeg synes, at der skyder efter. Der er ikke en anden skyder efter eller sådan noget. Jo. Men jeg skulle da nede, hvor du skyder efter mig. Jeg spiller om spiller sådan hjemme. Jeg har altså en lovspad, hvis det er. Ej, må jeg godt få lidt sniperskud. Det er min rift. Hvor mange sniper skal have nu? Der er faktisk tomato, men vi skal ikke... Nummer 217. Tror du godt, du kan give lidt materialer, måske? Ja, men altså, jeg har kun 222 træ, og så 200 sten og 200 metal. Det er det, jeg har. Ja, men derfor kan du godt give lidt kattet. Jo. Her. Her. Her, jeg har heller ikke så meget selv. Jeg har bare 12 bounce pass, bro. Dang, ja, det har jeg sgu da også. Har du også 12? Lige præcis 12, ja. Jeg har lol. Ja, bra. Ikke længere. Ja, nu har du så 11. Hvor brugte du min bouncer henne? Nå, ja.
Der er 100 pinde her, der er 100 pinde her. Det kan jeg i hvert fald gætte på. Jeg kunne, der var nogen. Jeg tager de der sniperskytter over. Skal vi tage min launchpad eller noget? Ikke launchpad lige nu. Ikke launchpad lige nu. Kan du holde den her, bro? Kan du holde den her? Kan du holde den her? Du behøver ikke porte for det, men okay. Mhm. Hvad? Hak der træ, hak der træ. Du får mere materiale, Bjørnmål. Så skal du bare hakke træer. Hak det her træ også. Og så hak det der træ godt. Og så smutter vi. Jeg tager lige hurtigt det her træ. Skal vi se, hvor hurtigt jeg kan hætte? Nej, du spiller på computer nu. Skal jeg sætte launchpad? Ja. Går du tilbage på den der, og så skal du ramme med den. Det var godt, det var godt. Skal du prøve igen? Skal jeg prøve? Kan man ikke prøve lidt smut? Du kan godt, du kan godt, du kan godt. Så er det. Fuck, jeg kan komme helt op på midterbjerget. Der er skønt. Jeg vil godt. Midterbjerget. Nej, vi skal ikke op, vi skal ikke op, vi skal ikke op. Vi går sådan cirka salty bjerget. Uff, jeg bliver snakket efter. Jeg lader op til salty bjerget. Vi bygger en base her. Shit. Hvad er det? Jeg har... Nå, for tingene. Klip det med min chat. Klip det der, klip det der. Du får lige den her, bro. Jeg kan sgu ikke klippe den. Klip det der. Bro. Jeg klip den. Hvor er han? Hvad fanden? Du fik det bort der. Det skete min fejl. Hvor er ham der ved salt? Jeg ved ikke. Hvis vil du blive sniper? Hvorhenne? Combat Pro! Blue Fire! Nej, vi kan lide marken. Nej. Jeg skal bare på high ground. Jeg kunne lige få ham her. Han har tre balloner. Hvad? What? Hvordan kan jeg blive skudt, når jeg er helt nede? Jeg er helt inde i min base, jeg kan ikke blive skudt fra alle sider. Jeg har bygget alle sider. Jeg fik en chat. The fuck? Fuck, jeg snakker lige op der. Jeg bliver sniper nu, det
Hvad? Nu dør til dig. Synes du finder nogen? På at klippe dig i chatten. Sygt, du har vildt. Man kan ikke klippe sådan noget. Kan man? Man kan ikke klippe på YouTube. Man kan ikke klippe på YouTube. Jo. Er du sindssygt, ja. Men jeg skal jo spise. Hvordan klipper man? Jeg skal også til spise nu. Ja. Jeg kan ikke klippe det. Jeg ses. Men jeg spiser i chat. Det tager ikke lang tid, så ja. Vi ses i chat.
Ja, ja. Nå, hej Thor. Nå, hej. Du er nødt til at spille snart, så du er nu. Jo, det kan man. Okay. Jeg får typisk 10 kills i det. Til det. Ja, jeg må godt give dig et win. Hvor mange solo wins har du, Thor? Et. Jeg er tre, Thor. Ja. Kan du ikke lige trykke ready, hva'? Ja, jeg prøver. Jamen, unready og ready igen. Så får vi et par meter, og så er vi i gang. Thor, har du den her, Thor? Nej, prøv lige at grine det der grin igen. Hvad? Hvad er det der? Der står chicken for updates for mig, men jeg også synes noget. Gå nu i gang, tryk ready, Thor! Jeg har trykket ready. Nej, du har ej. Ja. Jeg tror, det er fordi, der er mange, der spiller det. Der står på chicken for updates. Mig grænfætter kan være med, hvis det er... Okay, du går bare lige glip af 700 wins. Det kan jeg ikke, det her, Thor. Jo, jo, jeg har den står ready for mig. Seis! Nå, jeg vil gerne sætte den. Ej, nu er der mail i hende til den. Thor. Okay, på, lige på, så join mig igen. Baby! Boo! Kan vi ikke få en playground også, som jeg tog? Så kom, trykker jeg ready. Du får lige ud af din ven. Robotte, han skal vi ses. Lol.
Hej Olle. Hej. Olle, fik du vindet? Ej, jeg kom på tredje plads. Pisse os. Kom igen, skal Olle. Skal vi ikke prøve cam? Og så... Ja, jeg har fået et vindet. Men Olle, jeg streamer. Så der skal, lige være et par kendelse, hvor? Bare lige et par. Ja. Ikke... Skal vi starte nogle tre games til teltet? Okay, det kan vi godt. 2 og 3. Det er jo easy. Altså ja, det er jo easy peasy. Og chat, det skal bare lige sige, at jeg er bedre end Olle. Olle, er jeg bedre end dig? Olle, er jeg ikke bedre end dig til at bygge? Jo, det tror jeg da efter det. Men du blæste, så tror jeg var bedre end dig. Ja, det var du også klart. Klart. Har du godt set, der kom et nyt sted i telt? Nej. Der er kommet noget nyt her. Kig lige der, hvor jeg er så great boy. Ja, det ligner dig. Ja, kan man godt se det på kortet, ikke? Jeg tænkte altså, what? Er der kommet noget nyt? Og jeg troede det ikke i starten. Jeg troede bare, det havde været sådan andre farver til huset. Og så når jeg så ser det, så er det forandret sig. Huset, det er blevet sådan til lidt højhus. Ja, der er kommet en bygning. Ja. Der var det bare, der var ødelagt. Sådan en agtig højhusbygning. Er det ikke lol? Jo. Hvor lander du? Jeg tænker mig, at jeg skal lande på en høj bygning, og så snipe alle dem, der falder ned. Ha' en god landing. Land på en høj bygning, og snipe alle, der falder ned. Jeg tror ikke, at jeg fik sådan en helt høj bygning, men jeg får ikke til på det der trap kill, der. Olle, har du en gun til? Har du en gun? Olle, jeg er færdig. Olle, jeg er færdig. Pickaxe. Ja, lige over ved noget. My god, han. Det kan godt være, jeg kan vinde. Og så kan du komme over til mig. Jeg har en heavy sniper, det er. Olle, kom lige her, Olle. Tag sådan en. Der er en, der gør for. Tag sådan en her, og så søger vi væk. Kom. Derovre, det er det nye, eller hvad? Nej, så må vi gøre lige over til fodboldbanen. Fodboldbanen, så er vi allerede væk, okay? Skal vi bare... Over til fodboldbanen. Jeg er også på vej over til fodboldbanen. Fuck, man kommer højt med en ballon. Prøv lige så. Men vi skal ind i... Vi kan godt nå at loot, fordi at man dør. Vi skal have loot. Vi kan ikke leve loot. Og lad prøv lige tage derovre ved den der ting derovre. Der synes jeg så er en epic eller sådan. Men Olle, hvis du finder en eller anden ting eller sådan et eller andet... Det er sikkert... Er det ikke enig, hvis du finder en sniper, så er det min. Godt, Olle. Thanks, Olle! Thanks! Ej, der ligger balloner. Har du godt set balloner blive blå? Ja, de volder mærkeligt. Jeg synes, det er ok, altså. Jeg synes egentlig bare, det er lidt lige meget, hvad farve det er. Undskyld, jeg blev til chat, men det er fordi, jeg har fået lidt for mange cola i dag. Både champion. Og bare lige så det skal siges, alle jer, der ser med, eller alle jer, der kommer til at se den her video. Det kan godt være, at jeg ikke livestreamer i sådan 5 dage, fordi jeg er her på fredag, der skal jeg lade sig. Så ja. Hvorfor er det, jeg ingen gun har fået? I'm serious. Jeg har ikke fået en eneste gun. Her. Det mener du ikke, Olle. Olle, you are my best teammate. Se, guys, det er din teammate. Kan I se det? You can see it. Hey, it's my loot. I loot here.
Og det sidste gang, så snipede jeg en, da han var i luft. Så snipede jeg ham på sådan... I så det, chat. Jeg snipede ham for 190 meter, imens han var røget ned for luft. Han var på vej ned, og så snipede han lige i hovedet. Jeg sætter det i kroppen. Men det var... voldersygt. Ja, altså det var sådan måske 200 meter, 100 meter. Nej, ikke 100. 200 meter i hvert fald. Åh, zonen. Zonen, Olle. Olle. Hvad laver han? Hvor er tændivet, hva? Så må jeg bare solo. Det er jo altså sikkert. Jeg synes, ikke finder han lige ved altid, når vi sidder og spiller. Det er så sygt, jeg tager. Please. Clip that. Someone, ærligt talt, clip that. Stod han, da han er pisset. Plep. En lille plep. For det var en plep. Hvorfor søs? Jeg forstår ikke, hvorfor Otto han helt sådan lige var søs.